Hos nemlig.com har vi Danmarks bedste friskhedsgaranti. Det betyder, at dine varer holder sig friske længe efter levering. Du får eksempel altid garanteret mindst 7 dage for mælk, mindst 7 dage for pålæg og mindst 6 dage for skyr og kylottesteg. Det betyder sprøde salater og æbler med bid. Friske varer leveret lige til døren af nemlig.com.